Kære publikum, jeg vil gerne byde velkommen. Vi har prøvet at stemme lidt anderledes rammer på benene for både gymnaster og tilskuere. Det håber jeg, I vil nyde. Velkommen til. Man ser jo alle lærerne og sådan noget, det er så hyggeligt. En følelse af at komme hjem lidt på en eller anden måde. Ja. Det er så fedt, fordi de går simpelthen så meget ud af det. Nu har jeg været med siden det var lidt mindre ude på Sundhed, og nu er det bare blevet kæmpe stort herude i Arena Mor. Og de går så meget ud af det med lys. Det er virkelig fedt, det er det virkelig. Det var mega fedt og meget sjovt med lyset. Og det var fedt med lyset og sådan noget. Ja. Som lokalhold får vi ikke lov til at prøve det andre steder i hvert fald. Så det er jo bare højdepunktet nærmest jo. Det var mega fedt at være på gulvet. Vild oplevelse. Bare lyset lige i hovedet.